Noget af det, vi skal snakke allerførst om, og som har allermest betydning, og især i de store besætninger, det er virusinfektioner, fordi vi ved, at virusinfektioner svækker immunsystemet, og kontrol af virusinfektioner er utrolig vigtigt for, at vi kan styre nogle af de andre bakteriologiske infektioner, herunder luftvejsinfektioner, f.eks. underartet lungesyge. Vi ved også, at noget af det, der virkelig kan koste tilvækst og foderforbrug, det er vores virusinfektioner. Det vi skal snakke om, det er lidt noget influenza, det er noget PRS og det er noget PSV2, og i virkeligheden også lidt mykoplasma, fordi det er det, der virkelig betyder noget, når vi skal snakke tilvækst. Hvis vi starter med influenza, så er det sådan, at det faktisk tit er os mennesker, som udgør en trussel for grisene. Mennesker smitter tit grise med de forskellige influenzatyper, og vi ved også, at vores andefugle har stor betydning for, at der bliver dannet nye typer af influenza. Andefuglene smitter menneskene, og menneskene bærer influenzaen ind til grisen. Alle aldersgrupper af grise kan blive smittet, det vil sige både vores søer, vores pattegris og vores klimakris kan blive smittet af influenza, når vi har nye typer, som bliver introduceret til besætningen. Virusudskillelsen for influenza, den er kort, den er typisk kun en uges tid, og derefter så bliver man rask igen. Men vi har cirka 5-7 dage til at finde virus i næsesvaber, og det er vigtigt, at vi får lavet noget PCR for at finde ud af, hvad er det for en type influenza, så vi vælger præcis den influenza-vaccine, som virker på den type, der er i stalden. Og det vi har lært gennem årene, det er, at influenza, det drifter. Det er forskellige typer, der kommer, så det der med at køre med den samme influenza-type vaccine i 10 eller 20 år, det fungerer ikke, fordi at vi ved, at influenza ændrer sig. Influenza-symptomerne hos grisene, hvis det virkelig er sådan et nyudbrud, så har vi jo en meget hurtig udbredelse. Influenza smitter helt vildt i forhold til de fleste andre infektioner, vi arbejder med. Og det kender vi jo også fra mennesker af, at hvis influenza kommer ind i en husstand, jamen så er det jo både far, mor og børn, der lynhurtigt bliver smittet. Vi ser hoste, vi ser eventuelt nogle grise, der kaster op, vi får røde øjne, høj feber, grisen bliver sløve, og lige så syg som grisene kan se ud, lige så hurtigt går det med at blive rask igen. Generelt er influenza ikke en farlig sygdom, men det er farligt nogle gange for grisene, fordi de får nogle andre sekundære infektioner. Der er jo ingen effekt af noget antibiotikabehandling, når vi snakker influenza, men vi bruger nogle gange antibiotika for at afhjælpe nogle af de sekundære infektioner, som vi kan se. En meget vigtig ting er, at influenza har ingen sæson længere. Vi snakkede meget i gamle dage om, at influenza det var en vintersygdom hos grisene. Det er det ikke. Vi påviser lige så meget influenza hen over sommermånederne, som vi gør i de kolde vintermåneder i Danmark. Når jeg skal finde influenza hos grisene, så kigger jeg efter de rigtige grise, fordi det er faktisk svært at finde virus. Og jeg vil gerne finde virus, så jeg får en type bestemmelse, så jeg har den rette vaccine i hånden. Så her finder jeg sådan nogle grise, som dem vi ser på billedet, der er godt snottet, har høj feber. Jeg tager simpelthen temperaturen på en del af grisene og finder dem, der ligger med høj feber, og så tager jeg næsesvaber på dem. Og jeg tager rigtig mange. Jeg tager måske 25-30 næsesvaber på forskellige grise. Lungeforandringerne, når vi har influenza, jamen de er ikke entydige. Når jeg ser sådan en lunge, ligesom I ser på billedet her, den væskedrivende tunge lunge, jamen det kan lige så godt være en reinfektion med mykoplasma, som det kan være PRS, det kan være influenza. Kigger vi på lungen til højre, så er det faktisk, det ligner mest mykoplasma, men det var rent faktisk influenza, der sad på de spidslapper af lungen. Vi ved, at der er mange typer, forskellige typer, også her i vores lille land har vi en del forskellige typer, dog mest inden for den klassiske gammeldags influenza.